En usynlig hæftning på bagsiden kan gøres ved det, at man så syr maskesting. Jeg krydser min tråde for at undgå at få det hul, simpelthen for at få lukket det hul, hvor jeg har lavet farveskift. Og så syr jeg med den turkise her over i højre side af mit arbejde. Og når jeg så skal sy maskesting, så går jeg ned i en maske her. Og så følger jeg så en hel maske. Og her vil jeg så sy ned her, så det vil sige, at jeg følger den her runding og går nedenunder her og op i den næste. Og her følger jeg rundingen igen og går ned til den næste maske. Og sådan syr jeg følger rundingen her og op igen. Så jeg syr lige oven i de strikkede masker. Dermed får jeg en usynlig hæftning. Og så klipper jeg min tråd. Og den gule, der går jeg på samme måde. Den skal bare sys over til venstre, og skal selvfølgelig sys op i de gule. Så der går jeg herhen. Følger rundingen. Og heroppe følger rundingen. Igennem masken. Følger rundingen. Nu havde jeg ikke mere tråd, så nu klipper jeg af. Og her kan I så se, hvordan at jeg har hæftet med den turkise farve, uden at det er synligt, altså en usynlig hæftning.